starte med. Jeg ved jo godt, du ikke kan lide katte, men det var det eneste prinsessekort i hele Aarhus. Altså, det er åbenlyst for alle, at du er gudesmuk, altså, og du ser virkelig, virkelig godt ud. Men først og fremmest, så det jeg faldt for, det var, hvor nemt det var at være sammen med dig, og hvor meget du hviler i dig selv. Altså, man kan også sige, at du har fået en fantastisk opdragelse, der har givet dig sådan utrolig meget selvværd. Først og fremmest så deler vi livsdrømme, og så en ting, som du ynder at sige, det er, at vi er på hold sammen her i livet. Altså, vi sørger ligesom for, at når den ene er presset og i dårligt humør og mangler energi, så løfter vi ligesom hinanden til at blive noget bedre. Men jeg er imponeret over dig hver evig eneste dag, bare for den person, du er. Og derfor så ser jeg også dig som en sparringspartner her i livet, fordi at jeg tror på, at jeg kan lære en masse ting af dig, og at jeg kan blive et bedre menneske af at være sammen med dig. Her bliver det faktisk igen rigtig, rigtig simpelt for mig, fordi jeg har ikke lyst til at leve uden dig. Og det betyder så også, at så kan jeg leve med alt det, der følger med.
Du er ærlig. Du er trofast. Og du er kærlig. Og du er betænksom. Og jeg ved, at du altid gør det bedste. Også selvom du engang har sagt til mig, at mit følelsesrepertoire er lidt for nuanceret til dig. Du er udadvendt, og du er lige til, og du er gæstfri. Du pakker aldrig noget ind. Faktisk endda bogstaveligt talt. Vi lukker hverken døre eller har tøj på hjemme hos os. Og yderdøren står faktisk altid åben. Vi har ofte overnattende gæster, og det ved jeg, at vi begge to sætter rigtig meget pris på.